Helt vildt, så mange der er lige der under overfladen nu. Ja. Det er bare holde dem. Ja. Så virker sådan en chummer, altså. Ja, det gør. El Chumovic, det er jo også her. Chumovic, ja. Ja, der er en, der æder min nu. Nej. Det ligner lige den store knavet på det, men... Det gjorde den da også. Ja. De er bare alle vejen med ja. Så! Så var der hug, du! Med den med kameraet på.